viska på. Viska ull och han har fina vävlar på. Viska ull på turné. Men vi gillar inte sinnet DSB. Slangerot kan vi nå. Mal, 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 hurtigt er ved at gå. Jeg er sådan med sporvognskort. Du har H.P. Sørensen, der fedt hører på. Sporvognspassagerne, kom og lus passagerne. H.P. Råger vi med, men vi svarer nej. Vi skal gå, vi skal gå. Det må H.P. der for Sørensen kunne forstå. Vi skal gå, vi skal gå. Der er ikke nogen, der vil hoppe på. Prinsen stiger, H.P. tror, at hans sporvej så går bedre end i fjor. H.P. han er en klods, for de eneste, der går det i spros. Hvorfor går på sutterne og slide kun med lutterne? Taxa kan man ringe til. Har du råd til det? Cyklen hjælper ikke stort, min den er sat på lovkontoret. Skatten den er alt for stor, der er ikke råd til spor. Vi må gå, vi må gå. Men vi færdes, at der skulle være alt for små. Vi må gå.